Hej så alle sammen i vloggen. Jeg skal til at tage ind til byen nu. Klokken den er gætter på 12:30. Og den er 20:01. Men jeg skal ind til byen nu. Jeg skal hen fra jer klokken 15 i vuggestuen. Så vil jeg bare lige tage ind til byen og lige gå lidt rundt, inden jeg kan det. Lige tage op til mine kammerater måske. Men ja, lad os komme i tøjet og komme ind til byen. Og ja, jeg har de her briller på i dag. Fordi de andre, dem kan jeg snart ikke se ud af. De er simpelthen så ridset, de er. Men lad os komme med sted. Okay, det eneste, vi egentlig skal huske, før at vi tager til vuggestuen og henter frejsen, det er, at vi skal have købt blære. For jeg gider ikke rigtig til det, når jeg har hentet hende. Så skal vi nemlig bare hjemme og lege og aftensmad og alt muligt. Så det skal vi få købt. Vi skal have købt blære. Inden vi henter hende. Super. Jeg er en idiot, mand. Hver gang er jeg selv, altså hver gang at det ikke, jeg ikke er frem med Freja eller med nogen andre ude og køre eller noget, så tjekker jeg altid kun rejseplanen, når jeg er kommet op til busstopstedet og sådan noget. Det er så fucking dumt, mand. Nu skal jeg stå og vente her i 25 minutters tid, før bussen kommer. Hold kæft, hvor er det dumt, mand. Jeg kan godt finde ud af det, når jeg skal sørge for andre også og sådan noget. Men fandt mig ikke noget, det er bare mig selv. Nå. Vi må bare sidde og spille noget Tubo Simulator indtil da. Nu gik min telefon også ud. Eller også, men nu gik den ud, så... Jeg ved ikke, hvor, fuck, jeg ved ikke, hvor meget klokken er. Nu skal jeg også sidde og kigge op i himlen. Nej. Oh, Kasper anskaffer en bil og en kørekort, og jeg ved ikke hvad. Ja! Det har sgu nok været en meget god idé. Ej. Men nu venter vi på bussen, og det er realiteterne nu. Så lad os håbe, den snart kommer. Hvor kæft, hvor jeg keder mig. Kom nu, bussi, for helvede! Med min tid med iPhone, der har jeg oplevet mange mærkelige ting, den har gjort. Men ikke det her. Jeg har oplevet, hvor den bare gik ud, mens den har haft sådan noget 15% endnu. Den gik ud, imens den havde 10%. Og jeg tænker, fuck, hvor irriterende. Så prøver jeg lige at tænde den efter noget tid, og nu er den på 30%. Hvad har den ladt op, imens den bare har ligget i min lomme, eller hvad? Lige om det, der hopper den sikkert, der slukker den sikkert igen. Men jeg ved godt, det er noget med kulde og sådan noget, men den var på 10% eller 15% inden. Og bare, jeg fatter ikke det der. Jeg venter stadig på bussen. Jeg kan se en bus i det fjerne. Nu kommer bussen fucking endelig, mand. Lad os komme ind til byen nu. Bærest i bussen og det hele. Bærest i bussen og det hele. Jeg købte noget morgenmad inde på 7-Eleven. Det er sådan. Jeg vil lige tage op til Mathias og dem lige få noget strøm på min mobil, og så vil jeg gå ned og handle blære, og så vil jeg få hentet Freja. Det er planen nu. Fuck. Der er fandme meget sollys. Nu behøver vi op til vuggestuen. Jeg kom i tanke om, at jeg faktisk ikke... Eller jeg kom ikke i tanke om, at jeg ved faktisk ikke, hvor man kan købe det blæmærk der, som Freja hun skal have herinde i byen. Hjemme med min mor, der plejer at købe det i Brugsen nemlig, for det er sådan nogle Libero. Sådan en helt standard blære, men ja. Jeg tror nemlig ikke Netto sælger det, og det ligger heroppe på vej, og det er det, jeg tænker, jeg vil hoppe ind i. Så jeg tror, vi får hentet Freja. Og så tager vi, så må vi tage hjem. Jeg har nemlig også nogle blære liggende endnu. Så må vi tage hjem, og så må vi lige gå op til kiosken og få det købt. Fordi at... Ja, jeg tror, vi har sådan noget 5 stykker, så vi kan nok godt lige overleve i dag. Men så må jeg lige få op og få den købt. Jeg ved godt, det er et rigtig interessant emne at snakke om blære. Men det er ligesom det, der har været på mit hoved hele dagen, stort set. Men lad os få hentet Freja fra vuggestuen. Kæft, hvor jeg savner hende, men jeg glæder mig fandme til at kramme hende. Så
har vi fået hentet Freja. Og vi er lige stået i bussen, som I kunne se. Nu er vi på vej hjem til min mor. Klokken den er ved at være 5, tror jeg. Lidt over 6, tror jeg måske. Eller ikke. Lidt over 5, tror jeg måske den er. Men vi skal hjem. Lige få pakket alle tingene ud og sådan noget. Der er en del. Nu er det ved at blive vinter, så er der ikke så meget tøj. Så ja. Lad os komme hjem og få pakket alt det ud. Så skal jeg få lavet aftensmad. Det bliver bare hjemmelavet pizza. Hjemmelavet. Ikke noget, jeg har købt. Helt hjemmelavet. Hvorfor er der alt det politi? Hvad siger du? Hvorfor er der alt det politi? Dronningen kommer på besøg. Okay. Så må vi hilse hende. Dronningen kommer åbenbart til universitetet her. Og så nåede jeg ikke lige at hilse på hende. Vi er ellers gode homies med dronningen, men det blev en anden dag. Hun ringer nok jo. Og lad os komme hjem her nu. Wow, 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 wow. Wow, wow. Wow, wow. Wow, wow. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Ah, okay. Forladet pizza. Den skal til i ovnen, så ovnen er lige ved at opvarme, forvarme, hvad fanden man nu kalder det. Det skal den lige gøre i 5 minutters tid, så jeg kan lige hurtigt. Wow. Jeg kan lige hurtigt nå op og tjekke brusen og lige købe de fucking blæger der, så jeg ikke skal tænke mere på dem. Ja, og så min mor, hun er derhjemme med Freja, så nej, hun er ikke alene hjemme. Åh, kæft, man, det skal jeg sige hver eneste gang. Ligesom, ja, det er min datter. Det er min datter. Vi går. Ikke min søster. Men shit, mand. Det her sidder det ved at falde af. Vi ses lige lidt igen, når jeg får købt nogle blære. Yes. Så er der ny. For at gå fedt, så vandt man lige ny. Det kostede 40 kroner. Fedt. Lige nu der venter jeg på Rasmus, han kommer med med sådan den der simpelthen Raspberry, den box, hvad hedder det, kabinet-agtig ting, fordi den har hans far 3D-printet til mig. Så det er fedt, at hans far han kan det. Det var han så flink at ville gøre, så den kommer han med lige hurtigt forbi, fordi han alligevel er på vejen eller sådan noget. Så ham venter vi på lige nu. Rasmus. Jeg sad og kiggede der, fordi jeg kunne høre, du kom. Jeg sidder og bliver bange. Så skal den bare lige have nogle skruer i og finjusteres, så er den klar. Så skal den lige have højtaler lige og sådan noget med det mindre detalje. Nu lukker jeg maskinen. Begge højtaler virker. Nu er det spændende, om de kan lukke. Fuck ja. Yeah. Så er den næsten færdig. Det eneste, der mangler, det er strømforsyning, jeg får her en af dagene. Og så mangler lige nogle skruer hernede i, så skærmen sidder helt på. Den sidder faktisk på lige nu, men du ved, lige nogle skruer der, så man kan transportere den rundt. Og så har jeg lige lavet en lille indgang her selv. Jeg ved ikke, om I kan se det. Så kan man skrue op og ned for lyden. Så mangler jeg lige de trådløse controllers, men det er det hele, det er noget. Kæft, mand.
Så fik jeg lavet den. Super. Nu skal vi bare have spillet på den, når jeg en dag lige får de controllers. Men jeg tror, jeg vil hoppe i seng nu. Jeg sidder med det her lige siden Freja, hun sov egentlig, siden Rasmus kom med det. Så hvad er klokken nu? Ah, fuck, den er snart 12. Jeg skal i seng nu. Jeg håber, I nåede at se med, og så ses vi i morgen igen. Husk at abonnere. Og husk, de her der kort, der kommer her nu til sidst, dem kan I trykke på mobilen. Så bare tryk løs. Hej hej!